velkommen til Fantastisk Video Podcast. Vi har fået en lille smule nyheder. Ikke meget. Vi håber på, at situationen snart løser en lille smule op. Vi håbede på, at i går var første pick-up over hos Diamond, og det betyder, at vi så snart begynder at få nogle nyheder igen af både tegneserier og også bøger fra USA. Men i hvert fald har vi fået en lille smule gennem England og lidt dansk, så lad os starte med det. Superman Truth Revealed til 225, som er tredje omgang af Bendis' nye retake på Superman. Så har vi fået Everything fra Burger Books. Nej, den er faktisk fra Dark Horse. Og fra Burger Books. 180. Det handler om den her nye supermall, supermarked, ting, som skal komme i den her lille bitte by, og alle folk har glædet sig, de synes simpelthen, det er bare det bedste af det bedste. Det er grænsen til, at folk er en lille smule mere glade for det, end man egentlig skulle tro var muligt. Og da der så pludselig begynder, efter den er åbnet, at komme nogle underlige voldsepisoder og bizarre, underlige psykologiske forstyrrelser og ting og sager, så er der nogle af de kloge hoveder, der begynder at overveje, hvad det egentlig er, man kan få i det her nye supermarked. 180. Så har vi fået Straight til 180, som handler om en astral traveling cat, som bliver nødt til at redde humanity sammen med sin ejer, Kiara. Og den er ret funky. Prøv lige at se. Nu lader jeg lige et mærke ind her. Tjek lige det her. Det er bare flot der. Så. Det er også en Dark Horse, og den er også til 180. Så. Så har vi fået nogle danske tegneserier. Vi har fået Narcisse fra Evoke til 179, som er en kærlighedshistorie. Den her kvinde, som søger kærlighed, men som er usikker på, er hun til kvinder, er hun til mænd, eller kan hun måske i virkeligheden bedst lide det, hun bare ser i spejlet. Rigtig flot. Jeg vil lade være åbne noget, fordi som I kan se, har vi lige måttet dække lidt til YouTube, men faktisk stadigvæk tillader, at vi viser den. Det er en rigtig flot og semi-afklædt historie. Der er noget historie også, hvor hun har tøj på, men ja, anyway. Så har vi fået Den Døde Kæmpe, nummer 8, Loisels længe ventede slutning på historien, til 198. Så har vi fået nogle bøger. Mercedes Lackey, I Spy, som er nummer 2 i en af Valdemar underserierne, til 80 kroner. Peter Newman, The Deathless, til 120. Hvor der er væsner, som lurer ude i The Wild, og som dræber folk. Og indtil videre, så har folks beskyttelse været de her sådan, huse, som er beskyttet af nogle krystal, hvad hedder det, castles, hvor de bor i, og der de kongelige familier, de beskytter alle. Men et eller andet har nu sendt assassins efter House Sapphire, og tingene begynder lige så stille at falde fra hinanden. 120 kroner. Og så har vi fået Inland af T. Obred til 180 kroner, som er en historie sat i 1893, og som handler om nogle frontier people, som er ude og som opdager Vesten med de forskellige myter og ting og sager, som dermed følger det. Og så tror jeg faktisk ikke, vi rigtig har mere. Vi kan jo lige nævne, at det i morgen er Kristi Himmelfarts dag, så der har vi altså lukket. Men vi er åbent igen på fredag og på lørdag, så vi ses.